følger den lige en masse. Skal ikke have mere, Jens, sådan en. Jeg skulle bare lige finde et sted lige i min bog her. Og ja, kan jeg bare gøre? Ja, ja. Den ligger nede under bordet, hvis du skal have en bedst. Ja, ja. Yes, yes. Skal vi, Ja. Det bliver en stor ting, vi kunne også kigge herovre, ikke? Ja. Måske. Måske kigger en her. Det er ikke sikkert. Du vinder den, Jan, det ved du godt. Ja. Ja, du vandt den. Ja. Ja. Hvad siger du? Ja. Vi optager. Så hvis du bliver stillet derovre, der er kassen også. Yes, yes. Som du sikkert skal besøge en gang med. Det kan jo ske. Det kan man ikke udelukke. Det er en del af spillet. Hvad siger du?
til at lægge her i den tid. Til efternavn. Bakke og bakke. Det synes jeg er lidt. Ja, ja. Det er jo, du klarer den sgu ind. Nej, det er ikke. Det er jo ikke uheldigt. Hvad er pointgivende? Per. Fire siger han. Ligesom jeg ved. Dårligt spil. Seks. Nå, så I bliver ved. Ja. Det er det, der hedder returkommission. Det er så voldsomt. Det er returkommission. Jamen, så må vi jo hellere dobbelt op til 8.
top 14. Jeg ved ikke, hvor du vil have en. Den der ligger altså her. Til Jan. Det kunne også være, der var en six.
klokken 12. Men det var da min. Ja. Der var sikkert en prøve, jeg troede, jeg kunne lave begge dele. Det var tørt. Ja, ja, men jeg troede, du bare havde taget den der direkte der, men det er jo fint nok. Det giver point, så er det jo værd tilbage. Så. Ja, det var så meget godt. Til Jan. Og start til 12. Nu skal jeg tage god tid, Jan. Så kunne jeg gå lige op, ja. Du er sgu ikke min. Start til Jan. Ja, det er sådan lidt, kom sige, kom så. Ja, det er det. Stort set. Ja, det er nok lidt bedre, ja. Og start til top. Ej, det er jo utroligt, de spidede huller her. Ja, 4 til Jan.
6. Ja, jeg tror sgu jeg skal have det. Du skal have en for lang forlænge? Yes. Jeg tror jeg skal have det hele faktisk. Så jeg tænker at stå i min lampe. Puh, ja, så kom jeg lige ud af den over det. Det var meget godt gået. Ja, det kan du se deroppe. Ja. Okay. Fordi jeg sidder og tæller med. Du tæller med? Jeg sidder og tæller med. Okay. Næh, næh, fjol. Ja. Jo. 22. 28. 40. 46. 46 til 12. 46. Du er rød. Ja. Hvad for en vil du have igen? Nej, jeg vidste det. Jeg vidste det. Ja, det kan. Det er rigtigt. Du skal bare sige ja. Ja. Sjusk. Helvede, det er sjusk. Ja. Ja, den skal jeg selvfølgelig gøre. Det var lang tid. Og en streg til 12. Ja, den bliver ved med at løbe. Ah, men det er sgu da utroligt, mand. Ja, det er utroligt. Med bundskælv og hele lortet, så kan den begynde at trække sig ind. Ja. Det var bare vildt. Det var ikke noget, vi havde den helt længe, ikke? Jo, det er det faktisk. Det svarede ikke sådan. Se på den der ikke her. Nej, det er sgu ikke helt nok. Du kan jo altid få ryg, kan du ikke? Måske. Hvor fanden? Der er der 4 af. Skal jeg tage rigtig sådan? Ja. Sådan. Nej.
igen? Nej, det tror jeg jo ikke, du skal. Det tror jeg ikke, du skal igen. Ja, var det for tyk igen? Ja. Ja. Så er det mit snit. Hvor? Ja. Vildvist. Jeg skal tage den under hånden igen. Ja. Det var også. Ja, ja. Du har lidt spændende igen. Stræt i gang. Ej, det er ikke rigtigt, man. Stræt til tom. Det er fandme uretfærdigt, det der. Det går sgu. Nej, få den på linje. Jeg ved, den ligger til den. Jeg gør det for 60 igen. Så tør.
lige sige ja. 6. 14. Men det kan få det lidt mere. Ja. 22. 24. 32. Er det for meget? Ja, det var det. 32. 12. Jeg vidste den ville forstå. 30 ja. Ja, den fik. Der står altså 2. Yes, for 6. 14. 16. 2 gange ikke. 2. Undskyld. Nej, den slap skud. 16 til igen. Den slap fandme ud til sidst. 16 til dig. Ja. Jeg skal bare tage det tættere og ændre det også. Ja. Og hvis du vil køre med, så skriver du 4 plus og 2 plus. Ja, men det er jeg nok. Ja, det er bare ok. Ja,
Jeg skulle så bange for, at den gik på den anden lidt. Ja, den tog. Det var godt for sig. Seks. Fjorten. Fire syv. Ej, det er hun fordi. Ja, 24. Sus. Seks. Ej, jeg var bange for, at den var gået hul i. Ja, det går ikke nu. Det går ikke nu. Jeg skal fandme tage en sådan. Ja, det er 14. Ja, 12. 12 er spændt. Thank you.
Ah, satan da. Ja, nul. Han er hurtig. Tom, nul. Men så kan jeg sgu ikke lige den vej, jeg havde regnet den var. Ja, så skal jeg bare spille. 4. Kom her. Kom her. Skal jeg forstå? Nej, så kan jeg komme. 8. Ej, jeg turde den ikke. Og så kommer mod mig, så er det der. Ja, 8. 8. 14. Så, 14. Ja, 0. Skal vi prøve at høre. Så, 0. Og 10. 4. Har du udlæg? Nej. Har du ikke? Nej. Nej, det har du vel ikke, ja, undskyld. Ja, det er rigtigt, undskyld. Ja, tak for kampen. Sådan, du nåede dig. Du nåede længere end mig. Hvor er jeg til? Du kører bare lige. Ja, vi har også skabt. Hvor er mit snit? 6 cm.